Kan du fortælle lidt om, hvad du har lavet her i dag? Jeg har været ved at lave min PLC-opgave, hvor vi har et transportbånd, der kører frem og tilbage og med noget stop og nogle forskellige ting. Og så er jeg lige gået i gang med at sætte tavler op. Vores UG-tavler, som skal, ja, hvor der er effektkomponenter og IOC-komponenter i tavlerne. Hvordan er det gået? Så det er gået okay. Programmeringsdelen drillede en lille smule til at starte med, men jeg får styr på det, så det er okay. Hvad var sværest? Der har ikke rigtig været udfordringer nu. Der var lige lidt problemer omkring nogle interne relæer på PLC-delen. Det var vist det eneste. Så. Hvad er det, du er særlig god til? Hvis du nu vinder her på lørdag, hvad er så årsagen til, at du har, at det er dig, der har vundet? Jeg tror primært, det er på grund af tempo. Jeg har vant til at arbejde med en del på akkord, så det er på grund af tempo. Og derfor er selvfølgelig også en af de store udfordringer, det er også at være påpasselig, og målet skal passe og sådan noget. Så det er det hovedfokus, det er lige nu, fordi at tempoet der ligger med forårs helt klart. Så. Super, tak for det og held og lykke.